sommer. Og jeg vil sige, at det var grænseoverskridende for, hvor mange måder, der har været det. Fordi det, der udtrykker man sig. Der er nogen, der står mens lovsang, så står der nogen og maler malerier. Der står 2-3 kunstnere her ved siden af på scenen og maler malerier. Der er et andet danseteam, hvor de skifter til at danse for Jesus. Jeg mener, de maler ikke for vores skyld. De maler, fordi de gør det som en tilbedelse til Gud. Der er nogen, der danser, fordi de gør det en tilbedelse til Gud. Der står folk på scenen, der bare beder, mens lovsangerne spiller. Man udtrykker sin kærlighed til Jesus. I det kald og den tjeneste og den, man nu er i. Og det er helt fantastisk, når det er en tilbedelse. Og når jeg er sådan en grænseoverskridende for mig, det vil sige, det er fordi, jeg har oplevet, hvor det har været religiøst og kødeligt. Og hvor folk altid skal frem og gøre det foran, fordi de gerne vil ses. Og så er det jo ikke en tilbedelse til Gud. Så har de allerede fået deres løn. Så det er ikke det, det handler om. Og når Josefine udtrykker det også, fordi hun er bare blevet fri, og jeg synes, det er fantastisk, fordi det er en frihed ikke for, at vi skal danse foran hinanden. Det er fordi, man bare oplever sådan en glæde ind i, som hun er nødt til at udtrykke på den måde også. Både i sin sang, men også i at danse. Og det er jo bibelsk. Fordi, ja, det er en lang historie, som jeg prøver at gøre kort. Men man kan sige, at Guds nærvær var flyttet ud i Jerusalem. Og nu ville kong David, han ville bare så gerne have Gud. Dengang kunne han kun være et sted, og det var der, han var med sin pagts ark. Og den ark, der ville han så gerne hen i Jerusalem igen. Og fordi han bare måtte sige, Gud, kom tilbage og blev bo midt i blandt os. Så han offrede så mange forgivet, det var deres måde ligesom at sige til Gud, vi vil bare give alt, hvad vi har, det bedste og det første. Og samtidig så dansede og spillede de, og kong David, han var den forreste i det her følge, der dansede for Jesus. Og der var mennesker, der sagde, Nykøbing hans egen kone, der sagde til ham, nu er han blevet fuldstændig skør, se hvor latterlig han er, og fuldstændig tåbelig, hvorfor gør han dog det der, han udstiller sig selv. Men David, han var ligeglad, fordi han gjorde det ikke for mennesker, han gjorde det for Gud. Som en tilbedelse og en offer til Gud. Han ville bare udtrykke det. Jeg siger ikke, vi skal danse alle sammen, men lad være med at holde noget tilbage. Bare udtrykke det, du har i dit hjerte for Gud, fordi det er dit hjerte, han vil have. Det er ikke løftede arme, eller ord, eller dans, eller hvad vil jeg. Han vil have dit hjerte. Og det kan komme ud på mange måder, afhængig af hvem vi er, hvordan vi har det, og hvordan vi nu udtrykker os. Og det skal vi være fri til. Og ja, det er bare fantastisk. Så det var lige det for ligesom at sige, det her det er en tilbedelse, og vi vil bare fortsætte det her med at udvikle os. For vi vil ikke stå stille, vi vil bare have mere af Jesus. Og hvis vi oplever, at der bringer hans nærvær, når vi danser for ham, så er det det, vi gør. Hvis jeg skal stå på hovedet, så er det det, jeg gør. Jeg er fuldstændig ligeglad, fordi jeg vil bare have Jesus til at være her. Og hvis det er det, der skal til for, at han er her, ikke fordi han ved godt, at han er her altid, men I ved godt, når Guds nærvær kommer, så er det fordi, vi flyder med Helligånden og søger ham og gør det, han gerne vil have. Jeg kender en præst, som de var faktisk i studiet, ham og så en anden, han er inviteret. Og den her gæstepræst, han sagde faktisk til ham, jeg har faktisk aldrig kunne fordrage dig. Det var sådan specielt at sidde og sige i et program. Men jeg har fået sådan respekt for dig, fordi jeg ved, at uanset hvad Gud han siger til dig, så ved jeg, at du vil gøre det. Og du så Helligånden siger, at du skal slikke gulvet, så vil du gøre det. Og det er ikke fordi, vi skal ligge og slikke gulvet, det er ikke det. Men han havde bare fået sådan en dyb respekt for ham, fordi han vidste bare, at hvis Helligånden sagde det, så ville han være parat til at gøre det lige med det samme, uanset hvad mennesker vil tænke eller sige. Så vi vil godt være lidt fjollet for Gud. Amen. Det er ikke sådan, at jeg kan få lys i den der, kan jeg det? Fordi så tror jeg, at det kniver med, at jeg kan se, hvad det er, jeg synes, jeg skal sige. Alle de mennesker, de er skabt med et behov for at være accepteret, for anerkendelse, at være elsket, at være en del af eller tilhøre. Og har vi en velfungerende familie her, en fysisk familie, så ved vi godt, hvad det betyder. Og har vi haft noget splittet, eller måske stadig nogen familie, så kan det være en udfordring. Men behovet er der, det er jeg sikker på. Og er man sådan, som man er vokset op, hvor man ikke rigtig har haft en familie, så kan Gud gøre det, der skal til, så du kan blive helt igen, også på det område. Jeg så i sidste uge på TV2 Station 2. Jeg kan godt lide at se politiet, og de arbejder. Jeg synes, det er spændende at se, hvad der sker i Danmark, også fordi det kan godt bruges til, at man beder for ting også. Men det her, det handler om nogle rockere, en eller anden rockergruppe, som er kommet til Danmark. Og det var sådan set ikke så meget det. Men de havde jo netop det her broderskabsforhold, om end det var godt nok ikke lige min kop til, altså. Det var godt nok voldsomt. Men jeg synes bare også, at jeg siger, at de mennesker, det var jo sårede mennesker, som manglede det her. De havde brug for at køre til et sted, at være en del af, og være sammen med, og kalde hinanden for brødre, og hvad ved jeg. Også et behov for anerkendelse. Og vi kan jo gå op i mange ting. Det er jo ikke bare for at pege dem ud, men det kan være mange andre ting, vi kan være en del af, for ligesom at føle, at vi hører med i noget. Grundlæggende er det, tror jeg, at Gud har skabt os.
Han har tænkt tanker på den måde her, at vi skal til at være en del af. Og det er selvfølgelig ikke at være en del af en rockergruppe. Det er selvfølgelig at være en del af ham. En del af hans familie, en del af hans kirke. For Gud, han har nemlig en familie. Han har en kæmpe stor familie. Og jeg hørte lige en præst, som jeg lyttede til en gang, og sagde, at den familie, der vokser med mere end 60.000 om dagen. Det er godt nok familiefølelse, der ved noget, ikke? Familiefølelse. Fordi han ønsker nemlig, at alle mennesker, de skal være i hans familie. I Gamle Testamentet, som jeg også lige henviste til, da jeg snakkede om kong David, der havde Gud et folk. Et udvalgt folk, som han tog sig af. Han talte gerne til et menneske, der er ikke så mange mennesker på samme tid, faktisk han havde en profet, han talte til, som han havde kaldet udvalgt til at være sådan talerødder til folket. Og hans ønske, det var jo netop, at han ønskede at være tæt på sit folk, men på det tidspunkt kunne man ikke sådan tale med ham enkeltvis. Han sagde faktisk, han har faktisk sagt mange gange i Gamle Testamentet for ligesom at sige til dem, jamen jeg ønsker virkelig at være jeres Gud, og jeg ønsker at være lige midt i blandt jer, bo lige midt i blandt jer. Og derfor så var det nemlig også, som jeg talte om det her tabernakel, som mens de var nomader, så havde Israel en tabernakel, de bragte det med rundt, fordi Gud han var til stede der i tabernaklet. Han kom der, så kunne man bare se det som en skysøjle, hvor han stod ned, og så var han sammen med Moses eller med andre af dem, som var hans tjenere. Fordi Gud han ønskede at være midt i folket. Det var lige midt imellem sit folk. Senere var det kong David, der fik lov at bygge et tempel, fordi der havde de fået deres land, og så byggede de et tempel i Jerusalem. Kong Salomo han byggede det til David forberedte det. Et tempel midt i byen. Lige midt i byen, hvis jeg siger Jerusalem, det er midt i det hele. Højt op, så alle kunne se templet. Der lå det lige der, hvor Gud han selv var til stede. Men i det nye testamente, der er han ikke sådan distanceret Gud, som ganske få kan få lov til at nærme sig og tale med. I det nye testamente, der er det dig og mig, der er tempel. Det er godt nok heldigt. Du er tempel, eller vildt. Prøv at tænke på, hvordan man behandler templer rundt omkring, eller kirker på den tidspunkt. Det er sådan helt andægtigt, bare man går ind i os. Man skal være stille. Men du er tempel. Du kan ikke være stille, det vil vi lige snakke om også. Du må gerne udtrykke din glæde over Jesus. En hver, der tager imod Jesus, fødes på ny ved Helligånden og kan tale med Gud. Men mere end det. Ikke bare tale med dig. Han ønsker ikke bare at være vores skaber, og ikke alene at have et folk. Han ønsker at have børn. Og der er altså forskel på det, som var i Gamle Testamentet, hvor han havde et folk. Til at i den her aftale, vi har med ham, der har han børn. Han ønsker en familie, som han som en god far kan leve sammen med og sørge for. Og der før det var det bare, han var på afstand af dem, og han kunne måske tage sig af dem. Men ønsker han at leve sammen med os hver dag. Han har tænkt tanker for os. Jeg vil faktisk sige det sådan, at han har tænkt detaljer for os. Både helt små ting, som I kan synes små, og lige så vel som store ting. Det har han tænkt for hver enkelt af os, fordi han er en far. Vi er hans skæbne. Og vi har alle samlet hans tanker fra før jorden blev grundlagt. Jeg har sagt mange gange, jeg synes bare, det er så vigtigt, at man får det ind. Fordi der er nogen, der tror, det er en tilfældighed. Der er ikke nogen tilfældighed overhovedet. For Gud har tænkt tanker for hver menneske. Og det er gode planer, han har. For han er en god far. Og alle mennesker, ikke sådan en eksklusiv klub, men alle mennesker har en stor invitation. Kom til mig, kom ind i min familie. Og vi har netop skabt sådan, så vi ligner ham. I hans billede lige, siger Bibelen. Og vi kan leve sammen med ham. Far og søn. Far og datter. Jeg kan da godt lide min far og være sammen med ham en gang imellem. Men den her far, han er bare endnu større. Der er ikke nogen ting, som overhovedet kan, for han elsker det bare lige meget ved. Nogle gange, hvis jeg sidder nu, Jonas er jo flyttet til Jylland et eller andet sted, Hobro, tror jeg faktisk, det er han er lige nu. Jonas, der har været gennem lang tid. Eller Jens, eller Anders, eller hvem det nu er, sådan jeg skriver, så kalder vi sådan, mig bror, kan stå ved til hinanden, ikke også? Men det er jo ikke bare for sjov, fordi det er jo faktisk sådan. Det er mine brødre, eller mine søstre, du det mest mænd, der er skolen. Så det er det, min lille tager sig af damerne. Det tror jeg er en god idé. Og ligesom forældre er interesseret i deres børn, så er Gud interesseret i vores liv. Alle dele af vores liv. Han skal være med det hele. En del af hver dag. Både når det er op på nedgang og på bjerget og i dag, i medvind og i modvind. Og det er altså Gud, der har tænkt familie. Det er ham, der har tænkt far og mor. Og det er faktisk helt fra begyndelsen. Nu skal I bare høre, det står faktisk både i 1. Mosebog og i Matthæus 19:4. Han sagde, har I ikke læst, at skaberen fra begyndelsen skabte dem som mand og kvinde? Og sagde, derfor skal en mand forlade sin mor eller far og mor og binde sig til sin hustru. Og de to skal blive et kød. Derfor er de ikke længere to, men et kød. Det er ligesom grundstamme i en familie, ikke? En far og en mor. Adam betyder mennesker, og Eva betyder det livgivende.
Adam er den første mand, og Eva, hun er mor til alle mennesker. En familie, men som også havde deres fundament, deres dagligdag sammen med Gud. Det var ikke sådan, at de havde et familieliv, og så havde de Gud. Dagligt kom han og var sammen med dem i haven hver dag. Den første familie, de fik Kain, og de fik Abel, og siden han fik det selv. Det er Gud, der har tænkt det her. Og det fortsætter både i det gamle og det nye. Og så bliver det nødt til at sige, at det er ikke to mænd, eller det er heller ikke to kvinder. Det er heller ikke en mand og mange kvinder. Det er en mand og en kvinde. Det bliver vi nødt til at sige, for det der står i Bibelen. Det er sådan lidt fly nogle gange at komme til at sige det her, men det er altså sådan, det står i Bibelen. Så hvis vi tror på Bibelen, ja, jeg ved godt, fjenden han prøver på at lave op på det her med familierelationer og familiekonstellationer og hvad det hedder. Men det kommer altså ikke fra Jesus. Det kommer ikke fra Gud. Han har tænkt en mand og en kvinde. Han har tænkt en familie. Og derfor er det også et af de områder, fjenden han arbejder meget hårdt på. Fordi han vil gerne, det Gud han har tænkt tanker for, det vil han gerne prøve med endnu større iver at ødelægge. Og det er jo derfor, vi oplever så mange familier, der bliver splittet og bliver delt. Adskilte ægtefæller, delebørn. Mine og dine og vores. Vi ser det så tit i vores arbejde også. Det er snart der er nogle familier, der kan man simpelthen finde ud af, hvem der er familie. Fordi så er det en far og en mor og en søster og en bror, og det er flere forskellige mødre og fædre. Og ja, det er nogle dejlige børn alligevel, men det er godt at forvirre. Og husk samtidig, når vi snakker om det her med, at der er en mand og en kvinde, så er der ikke nogen fordømmelse for dem, som er Jesus. Det er vi nødt til at holde fast i, fordi Gud han elsker mennesker. Det er ikke altid, at han elsker det, de gør, men han elsker mennesker helt vildt. Også selvom de er to mænd, eller hvad det nu måtte være for mærkværdigheder. Men Gud han elsker mennesker. Uanset race, køn eller kultur. Nu sagde jeg, at det passer ikke, at han var multikulturel, fordi han både er hvid og brun. Men Gud han elsker alle farver. Han har skabt dem. Så hvis man sidder og ens familie er gået i stykker, så er det ikke blive til, at jeg duer ikke, eller det er min skyld, eller for den sags skyld, det er hans skyld, og det var ham, der sagde, det var ham, der gjorde. Gud han ønsker at genoprette. Han er genoprettelsens Gud. Jeg tror tit, vi oplever, og måske mange af os efterhånden forventer, at når vi beder for hinanden, så bliver vi raske. Men på samme måde ønsker han også at gribe ind i relationer. Genoprette den familie, som er, eller måske er på vej til at gå et stykke. Så lad os bede for det. Fordi Gud han kan. Det er hans business, det der. Det er sådan noget, han kan. Også på det område. Og hvis det nu ikke kan blive i orden igen, eller hvis du aldrig har fundet dig en mage, eller hvad det nu hedder, hvis jeg skal være sådan med. Jeg synes bare, det var en stor måde at sige det på, ikke? Så går det op, ikke? Så ved han godt, hvem din kommende mand eller kone skal være. Er du klar over det? Han ved, hvem det er. Men spørgsmålet er bare, om du har tålmodighed til at vente på ham. Han ved det. Han vil give dig den allerbedste. Vi kan godt prøve selv. Men hvis du har lidt tålmodighed, og vil lytte til ham, så ved han godt, hvem der er så fantastisk for dig. Så I får et helt unikt ægteskab og nogle fantastiske børn, og hvad ved jeg. Så er det bare alle muligheder for at være succes. Det er igen ham, der har tænkt familie. Der er en beretning i Bibelen i Det Nye Testamente om den fortabte søn. Og vi har talt om den flere gange, og det ofte har været med fokus på den her søn, som vender sin far eller sin familie ryggen. Fordi han vil ud og give dem gas, han vil have party og damer og kameler. Og realisere sig selv på den her hurtige kamel også. Det var det jo være, jeg ikke biler dengang, vel? Så det må være noget med, at man skulle give dem gas på en kamel, ikke? Altså, kan I forestille det? Han østede sit liv for sin formue på de udsvævende liv. Og som jeg sagde, egentlig forlader han jo ikke bare sin far, fordi det vi ser, det er jo faren, vi har meget fokus på, men han forlader faktisk hele sin familie. I den kultur, der nævner man bare ikke konen og børnene og alle de andre. Der er det mændene, man snakker om, så det er ikke for at forlede damerne hjemme. Det gjorde man jo ikke så meget. Der var den kultur, der var det mændene, man nævnte. I ved også godt, at Jesus havde spist til 5.000 mænd plus kvinder og børn. Det var sådan, så der var nok rigtig mange flere tusind også, men det var mændene, der blev nævnt, så det er ikke for... Men, det træder ikke af. Så var det dengang, så er det jo ikke mere, så det kan vi godt lede sådan. Gud han taler i Salme 23 om et veldækket bord. At han har dækket bord for os med masser af fede retter, og så ovenikøbet for øjnene af fjenden. Der er noget om det her med fællesskabet i Guds rige omkring bordet. Spisebord i familien. Det samler bare. Da Jesus har indstiftet nadveren, den nye pagt, er det omkring et bord, samlet med sin familie.
I Apostlenes Gerninger, den første familie, der samlede til hjemme dagligt, søgte Gud at spise sammen. Der er bare noget at gemme om det her med familie og deres fælles om. For nadveren, det er et fællesskabsmåltid. Både med Gud, men også med sin kirkefamilie og med sin fysiske familie også. Tag nadver derhjemme. Det er en mægtig proklamation i den åndelige verden om, at den her familie, den tilhører Jesus. Det er ikke bare noget, vi gør i kirken. Vi tager nadver derhjemme og deler det foran, fordi vi har en aftale med Gud. Mig og mit hus, vi tilhører Jesus. Og gør de det ikke allerede, så kan de komme til det. Nadverbordet, det er jo også et veldækket bord. Alle de fede retter gjort klar med fred og glæde og helbredelse, visioner, fremtid og håb og overskud. Det er en pagt, det er en aftale med Gud. Og det er faktisk både familiens rettigheder, men det er også en forpligtelse med. Fordi en pagt, den er jo på 2 veje. Disciple, de kommer en dag til Jesus, så siger de sådan her i Matthæus 12. Endnu mens Jesus talte til folkeskarerne, der stod hans mor og hans brødre udenfor og søgte at få ham i tale. Der var en, der sagde til ham, se, din mor og dine brødre står udenfor og vil tale med dig. Men han svarede ham, der sagde til ham, hvem er min mor og hvem er mine brødre? Og han pegede på sine disciple og sagde, se, her er min mor og mine brødre, for den, der gør min himmelske fars vilje, er min bror og søster og mor. Og det lyder meget hårdt, men jeg tror ikke, det er ikke fordi, det ikke kan kombineres. Jeg beder om at stå i tro for, at hele min familie, de må komme til at leve med Jesus. Både som fysiske brødre og søstre, men også som en åndelig familie. For det kan sagtens kombineres. Det er faktisk Guds tanke, det kombineres. At vi både er fysiske søstre og åndelige søstre. Jeg sagde det lige, det er et løfte, vi har. Vi og vores hus skal blive frelst. Jeg har tit holdt det løfte op for Gud. Og indtil videre har jeg set det blive opfyldt. Det kan godt være, at dem i familien, som er gået bort, de har været lidt tykhoved eller tykhoved, eller hvad det hedder. Men både begge mine bedsteforældre og Lenes forældre, de har nået at give deres liv til Jesus. Fordi vi siger, Gud, du har sagt, du kommer aldrig for sent, eller du kommer aldrig for tidligt. Du har sagt, at mig og mit hus skal blive frelst. Og som jeg har fortalt før, så min mor, hun tog imod Jesus en anden time, før hun døde. Det var lidt sent, men hun gjorde det. Ikke? Halleluja, vi skal se det igen nu. Gud, han er god. Og så glæder jeg mig bare til at se det igen. Jeg elsker min morfar rigtig meget. Hun fik lov at fortælle om Jesus for lidt. Der havde jeg lidt bedre tid til det, men stadigvæk. Når han siger det her, mens hans familie står i nærheden. For dem, der gør min himmelske fars vilje, det er min bror, mine brødre og søstre. Så skal vi bare have i tankerne, at det er ikke hårdt med på den måde. Fordi faktisk var det en af dem, der stod der. Det var Jesu bror Jakob. Det er ham, som har skrevet Jakobsbrevet i Det Nye Testamente. Og han var jo et præst, eller hvad du nu kalder det, for menigheden i Jerusalem. Jesu mor, hun har da helt sikkert også troet på Gud og troet på Jesus. Det var hende, der tvang ham til det første mirakel. Altså, så det er da ikke sådan, at der er en adskillelse, men Gud har bare haft brug for at sige det her. Og så har han brugt det. Man kan godt sige, at hun tvang ham til det første mirakel, kan man ikke det? Han var ikke sådan lige selv for det, men ja, det blev han. De har været familie i 2 dimensioner. Jeg vender lige tilbage til den her fortabte søn. Han forlod sin far, og han forlod sin bror. Hele familien. Og det er jo egentlig et billede på en brudt familie. Men samtidig også et billede på en familie, som var vilje parat til at tage imod sønnen, når han kom hjem igen. Og det er en dag uden at holde hans fejl for hovedet af. Ja, storebror, han var lidt sur. Men det ender med, at han hører farens forklaring, og så slutter det der. Så jeg tror på, at han har godt kunne sige, at det var rigtigt at bare tage ham tilbage igen. Kan vi forestille os en familie? At der er en eller anden i vores familie, der virkelig har dummet sig, og virkelig er faldet i, og på en eller anden måde kommer væk fra os i et stykke tid. Og nu har han nået bunden, eller hun har nået bunden, og jeg kom i tanke om, at der var også ret godt derhjemme. Vil vi så være parat til at vise den samme noget, vi selv har mødt, til at vise den samme kærlighed, vi selv har mødt, og bare glæde os over vores bror eller søster at komme hjem, elsket og afholdt og tilgivet. Sådan er Guds tanke for familien. Både vores fysiske og vores åndelige. Vi tror altid på det bedste. Det kan godt være, at du og jeg har været sådan en gang. Men i Guds familie, det tror vi jo netop på forandring. Fordi det var sådan. Fordi jeg var sådan, så behøver det ikke betyde, at jeg stadig er sådan. Guds ord, det siger, at vi er nye skabninger. Og det er det, vi tror på, når jeg ser på hinanden. Det kan det godt være, at du har gjort noget engang, eller jeg har gjort noget engang. Men Guds ord siger, at jeg er en ny skabning. Med en frisk begyndelse, med en ny start.
Det gamle er forbi, og noget nyt er blevet til. Så derfor tror vi altid på det bedste. Vi håber altid det bedste. Vi beder for hinanden. Fordi for Gud er altid muligt. Der er altid en frisk start. Altså en af de ting, jeg vil lige bare lige nævne skriftet her, men ellers vil jeg lige springe nogle ting over. Et bindemiddel, vil jeg kalde det. Kontaktliv i familien, det er jo kærlighed. Gud, han er kærlighed. Så hans kærlighed, det er et bindemiddel i enhver familie, hvis vi får lov at give ham plads til at komme til. Det står i 1. Johannes 4, og så 7 og fremad, om Guds kærlighed og vores kærlighed, og at det er muligt for os at elske, selvom vi måske føler noget andet. Vi elsker ikke den ene dag, og den næste så, jeg føler ikke rigtig noget i dag. Jeg har brug for at tænke på mig selv, at realisere mig selv, eller tage lidt væk og tænke mig om, eller hvad ved jeg, man ellers skal få. Kærlighed, det er en følelse, men det er også et valg. Vi elsker ved tro. Ikke alene ved tro, men også ved tro. Jeg tror, og derfor elsker jeg. Gud sagde, elsk din næste, elsk din familie, som du selv er elsket. Vi kan ikke være nyforelsket hele livet, men vi kan elske hele livet. Fordi det er et valg, så vælger jeg at elske. Og så vil Gud ved Helligånden give mig styrken til at gøre det, uanset hvad jeg føler, uanset hvad jeg ser. Og det er at vælge kærligheden, selvom der er et par steg på vejen i familien. Både den kirkefamilie, men også den familie, man har med fysiske familie. Gud har elsket os, mens vi endnu var sønner. Det vil sige, mens vi endnu var på afstand af ham, faktisk afviste ham, der elskede han os. Han elskede os langt før vi fik øje på ham og kunne genkende hans kærlighed. Han tilgav os, mens vi endnu var på lang afstand. Bibelen den siger, tilgiv som du selv er tilgivet. Elsk som du selv er elsket. I Gamle Testament, der sagde det, og det er nogle gange det, vi blander det sammen med det nye. Der står, at du skal elske din næste som dig selv. Men hvad nu, hvis det er en udfordring at elske dig selv? Så bliver vi nødt til lige at vente, til du elsker dig selv. Det er jo lidt ærgerligt. I det nye testamentet siger Jesus, elsk som du selv er elsket. Og det er jo fuldstændig umuligt. Undtagen, hvis du slipper ham løs, som bor inde i dig. For jeg kan ikke selv. Hvis du har trådt over tæerne, så er jeg vist nødt til at træde dig over tæerne. Hvis det er sådan, at mit eget selv, ikke også? Men hvis jeg lader Guds kærlighed komme til, så kan jeg elske alle sammen. Uanset hvad der sker, og hvad der kommer til at ske. Jeg har haft mennesker meget tæt på, som har trådt mig så voldsomt over tæerne, så jeg vidste snart ikke, om jeg kan sko på. Men fordi Gud han fik lov at komme til, og det er ikke min ære overhovedet på nogen måde, fordi jeg kunne ikke gøre det. Men han kan gøre det, så nu kan jeg se det igen. Guds kærlighed, det er en guddommelig kærlighed. I Bibelen hedder det agabekærlighed. Det er Guds slags kærlighed. Det er den kærlighed, der giver, den kærlighed, der offrer, den kærlighed, der tilgiver. Og det er kærlighed, det er familiens bindemiddel eller kontaktliv nummer 1. Det er det altså bare. Hvis det er fundamentet i en familie, så kan der ske mange udfordringer. Et andet bindemiddel, det er Guds ord. At vi kender det, men også at vi deler det derhjemme. At det er ligesom at det, vi også er fælles om. Der er mange andre ting, vi er fælles om. Der er mange ting, som er hørt til i en familie. Mange praktiske ting, og mange glædesting, og mange gode og hvad ved jeg, alle mulige ting. Men Guds ord, og så også nadveren, det er en rigtig god ting, at være ligesom være lidt af vores bindemiddel nummer 2, hvis jeg skal sige det sådan. Jeg så engang et citat, som jeg synes, det er rigtig godt, for der står sådan her. Den familie, der beder sammen, de bliver sammen. Det vil sige, dem, der søger Gud sammen, dem, der søger Gud selv, men også dem, der søger Gud sammen, de bliver sammen. Der er bare noget med det her. Det har jeg også sagt nogle gange, men når jeg kommer ind til en gudstjeneste, så kan jeg også godt have forskellige oplevelser, ikke fordi jeg bruger tit meget af min tid inden her i bønnen og i at forberede mig, men det kan være mange ting. Men jeg ved bare, at når jeg kommer herind, og Guds nærvær begynder at sætte sig, så uanset hvordan I har set ud før, så bliver I bare skønnere og kønnere. Og når jeg siger det, så er det fordi, sådan er det jo også derhjemme. Hvis vi søger Gud sammen, så er det godt, at der er knaster og udfordringer. Men hvis Guds kærlighed er der, så ved jeg bare, så er de der ting, det er ligesom, de toner bare ud. Der er mange ting, der bliver ret ubetydelige, som ikke er nogen, helt ærligt altså, hvad var det egentlig, vi var så uenige om? Pludselig ser vi med et andet perspektiv, når vi begynder at se med Guds øjne, og hans nåde kommer ind over det.
fantastisk løft i Matthæus 16. Jesus han siger nogle ting til Simon Peter, eller Peter. Han siger sådan her, du er Kristus. Altså Jesus spørger, hvem han er, og så siger Peter, du er Kristus, der levende Guds søn. Og Jesus siger til ham, salig du Simon, Jonas' søn, for det her kød og blod er ikke åbenbart for dig, men min far i himlen. Og jeg siger dig, at du er Peter, og på den klippe vil jeg bygge min kirke, og dødsrigets porte skal ikke få magt over den. Jeg vil give dig nøglerne til himmeriget, og hvad du binder på jorden, skal være bundet i himlen, og hvad du løser på jorden, skal være løst i himlen. På dig vil jeg bygge min kirke. Der kunne lige så godt stå, på dig vil jeg bygge min familie, min kirkefamilie, mine børn. Peter, det betyder klippe. Jesus, det er faktisk Petros og Petra. Jesus han er Petra, og anden er Petros. Så det vil sige, Peter han er et stykke af den store klippe. Og på dig, siger han, der vil jeg bygge min kirke. På dig, som er en del af mig, der vil jeg bygge min kirke. Og så kommer det mægtige løfter, og det er derfor, vi ikke behøver at finde os i, at familien bliver angrebet. For der står netop her, og du, Peter, er på den klippe, jeg bygge min kirke, og dødsrigets porte, eller på engelsk står der helvedes porte, skal ikke få magt over den. Så når vi står fast på kærligheden, når vi står fast på Guds ord, når vi tager nadver sammen og holder ligesom det, Jesus løfter over familien, så behøver vi ikke finde os i, at der kommer nogle uenigheder på vejen, som pludselig bliver til, at stenen ruller ned ad bjerget. Så kan vi sige, nej, stop og hold. Det er det, vi vil finde os i. Den her familie tilhører Jesus. Og så er der en vej igen. Der er ikke noget som helst. Og Jesus siger, jeg vil bygge min kirke, jeg vil bygge min familie, og ingen skal ødelægge den. Ingen skal få magt over den. Jeg giver den mit navn, og mit navn er nøglerne, giver nøglerne til dødsrigets porte, til frelsen og til frihed. Yes. Fjenden han kan brøle og knurre, men han er en bundet nøgler. Vi står imod i Jesu navn. Der står i salme 133, i salmer, tit tager fat i, for der står, hvor er det godt og herligt, når brødre og søstre de sidder sammen. Og hvis man så fortsætter, så kan man se, hvis man sådan går lidt ind i det, at der vil salveolien flyde, og der vil mennesker blive frelst. Og der vil familien, men også kirkefamilien, der vil mennesker i vores by, det er jo godt at have, det er godt og herligt at være sammen. Der vil man se, hvordan der vil Guds salvelse flyde sig frit, så mennesker de får på Jesus.